velkommen til et afsnit af Kan det blandes? Det er sgu længe siden. I dag er det ikke noget, jeg vil blande. I dag er det noget, som Kims har blandet. Kims snackchips med vælgechokolade. Fordi Camilla, hun elsker simpelthen chokolade faktisk højere end mig, tror jeg. Og jeg elsker de gule Kims snacks også højere end mig. Men nu når det allerede er blandet, så kan vi jo prøve først at se, om det her kan blandes. Og så kan vi se, om det kan blandes med det her. Så nu prøver vi. Får du med her? Kom nu, kone. Ja, ja. Fordi nu er hun en kone, så skal hun også lave mad. Så er man travlt, når man er kone. Så har hun fået koneknold. Ja. Så. Vi starter med at se, om den kan blandes med os. Den går blandes. Nå. Rør lige ned en kone. Rør lige maden. Jeg kan lige røre lige. Jamen lige en tur mere. Lige... Så må du rundt i kanteren, kone. Wow. Okay. So take us through a day in the life of the boss. Well, the first thing I do is talk to corporate, approve memos, lead a workshop, remember birthdays, direct workflow. I hvert fald forsejlet ordentligt. Okay. Altså, det ligner chokolade. Det er chokolade. Måske er det mere indeni. Se. Måske er det indeni. Den er sådan lidt knubret på ryggen. Det er jo nok chipsene. Lad os prøve. Nu gør jeg. Kan det også blandes med det? Kan det blandes med? Og kan det blandes? Nej, det er det. Okay. Oh, det er en god blade. No. Jeg vil sige, at der kunne godt have været mere chips i. Det kunne godt have været chips. Okay. Næste gang, så skal de lave en pose chips med chokolade. Overtrukne chips. Mm. Jeg synes, chokoladen den dominerer. Ja, men, er vi ikke enige om det? Nej. Jeg kan faktisk ikke smage chips for helt ærligt. Jeg kan slet ikke smage chips. Men altså pakken er jo flot, så allerede der er der. Nå, men det var det. Det kunne godt blandes. Det kunne også blandes med sig selv. De kunne ikke blandes. Så. Sådan går vi med en kone. Lige over røret igen, ikke? Lige over røret. Hvad laver du egentlig? Jeg skal lige ind og... Ja, jeg skal lige den her ind. Nej. Så. Morten. Morten! Mulle!